Så, på cyklen. På cyklen. Nu skal vi være her. Ja, cyklen er lidt. Vi skal lige ned og runde. Ja, skal vi cykle en lille tur. Men du skal ikke holde mig, gør du ikke det? Jeg løber bare efter dig. Prøv at klappe. Hej, du klapper. Prøv at klappe igen. Ja. Prøv at klappe igen. Prøv at klappe igen. Prøv at klappe igen. Du skal lave sang med fingrene. Du skal lave sang med fingrene. Du har bare på med noget. Åh nej! Nu er der kommet vand. Prøv at klappe igen. Prøv at klappe sang. Prøv at gøre det igen. Så kan man høre det. Prøv at gøre det igen. Du har også set på skyggen. Den er derovre. Ja, prøv at gøre det igen. Prøv at om dig det er forår. Nej, du kan også bremse nu. Er det sådan, man bremser? Det er sådan, man bremser. Er det fordi, man stopper? Ja, det er man. Det er det. Så er jeg bremset. Sådan, og så slukker vi fjernen. Er du klar? Så cykler du. Nej, det gør jeg ikke. Kom! Jeg kom så, Aya. Jeg siger det hele, hva'? Kom så. Ja, jeg skal også være klar til at gribe dig, når du falder den nu, ikke? Hvad skal jeg sige? Kom, så. Ja. Kom, så. Er vi oppe ad bakken? Nej. Jo. Det er, det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Får vi lige lidt fart på her. Så cykler du. Kan du cykle selv? Du bremser nu. Du vil være her? Nå. Så må vi jo parkere prinsessens cykel.